Her ser vi Milas, som har virkelig ondt i ryggen og er ukoncentreret. Her får Milas en besked fra vores pointsystem, om man skal ud og være aktiv. Milas går ind og kigger, hvad han gerne vil ud og lave for at optjene point. Milas har valgt en gåtur på 10 minutter for at optjene 10 point. Nu har Milas fået optjent hans 10 point. Her vælger Milas endnu en ting, som man skal ud og lave. Milas har valgt at spise en sund frokost. Milas har valgt at købe en lille kaffe som hans belønning. Her har vi en glad Milas, der tager hans belønning. Som man ser her på videoen, er Milas meget mere koncentreret og produktiv, efter han har været ude og lave de her aktiviteter.